er vi klar her. Det er så, hvad vi nåede sidste gang. Puh, ja. Så skriver vi, hvad skal vi skrive for et spil? Vi skriver The Lord of Online. Så skriver vi bare en random crap. Hvad fanden skal vi så gøre? Vi skal bare... Det er jo ikke et spil, det her, men vi skal bare facebook.dk. Det er bare dem, som vi vil vælge. Og I stop så. Driller. Okay, så skal vi have gjort sådan så, at... Ja, vi fjerner lige... Show icon. False. Og så skal vi så her. Så skal vi så... Ejo, det er lækker, I synes det. Der, så import der. Så finder jeg, tager vi for eksempel, vi tager kraftet med fyrtårnet. Det er sgu okay. Og så gør vi sådan her, og så gør vi sådan her, og så ser vi switch. Det er bare en test her. Og så skal vi, jeg går lige ind under mit andet program. Ja. Fordi at, altså normalt så optager jeg med fraps, men kun en game. Det skulle ikke at bruge andet sådan noget. Så tager vi her. Jeg tror faktisk, det er... Det er virus. Det er, der er ikke virus i det, bare ordentligt. Nå, der er også timer 1. Nej, det er skræftet ikke den. Ja, ikke den. Humse. Nå lort. Hvad fanden er det så for en? Måske det virus check. Ja, det er. Virus scanner, undskyld. Du ser alt det her, det er nogle koder. Nej, det kræfter mig ikke den. Ej, seriøst. Kræfter mig ikke funny det her nu. Måske det er den her. Det er den her. I think. Yes, det er det. Craig, det er sådan. Okay, så skal vi gøre her, så skal vi nå en form her. Så skal vi så sige timer 1.start. Det er det, vi skal. Så skal vi skrive timer 1.start. Oh, det er slet ikke stave lige nu. Og så skal vi så skrive sådan. Hvad fanden skal vi så? Så skal vi så sige timer 2. Det var lige min far, der kom ind. Okay. Så skal vi have her. Ah, this is Rivas. Nej, det skal vi ikke. Yes. Så skal vi gøre. Det her det timer 1. Ja. Ja. Det her. Alt det her kopierer vi lige. Og så fjerner vi alt det der. Fordi jeg har gjort sådan, så når man ja. Okay, det er form 3. Så vi skal nå form 3. Så skal vi her. Ej, hvad fanden laver jeg? Skulle det ikke det, end skulle være? Ej, Mongo Tongo Kim. Sætter vi den af? Paste. Okay, så skriver vi her. Det er låst fjerner vi så. Sådan. Sådan, så skal vi så... Oh, ja. Nej, det var sgu da rigtigt. Ej, Mongo... Det var timer 1.start, ikke også? Det er vi enige om. Sådan. Så går vi ind under, det var sådan, det var. Det er sådan her. Så sætter vi paste, yes. Sådan, nu kører vi sådan tester programmet lige nu. Så nu kommer det op her. Sådan. YouTube.txt test, hvilket spil du vil starte. Og så skal man så lige logge ind, der skriver vi den, lalala, et eller andet. Vi skriver dværgen.dk, så skriver vi så et eller andet nød. Ja, men der gør vi sådan så, at når man gør det her, ikke også, så gør vi sgu også lige hurtigt, charm, map. Sådan så vi går ind under her, lalalala, vi skal her ned, så skal du finde det, det tegn, det ser sådan der, du kan også bare bruge en stjerne.
hvordan det er. Vi closer lige her, og stopper vi lige debugging. Der, så skal vi så sige, sæt ind, sådan, og så skal vi så sige, under, jeg tror det er inde under form 2, jo. Så sætter vi her, og så sætter vi det i, og sæt ind, sådan der, så er, kører det også med alt. Sådan der. Okay, nu skriver vi så til hver rl.dk. Skriver jeg sådan en rigtig kode, som jeg plejer på. Ej, det gør jeg ikke. Jeg skriver bare en crap. Så log ind, så kommer man selvfølgelig videre, fordi vi ikke gider gøre noget ud af det. Vælg dit spil. Så tager vi f.eks. her. Vi kan også sådan noget, vi tror her på start, så skulle den der meget gerne køre op. Den der, den gider sig. Nej, nej, det er fordi, jeg lavede om på level. Sådan. Nej, går vi sgu lige ind ret hurtigt. Nej, hvor jeg er dog dum. Label 1, ja, det var også lidt dumt. Vi skal finde ud af, hvad den der label, den hedder. Den hedder label 3. Så i stedet for, den hedder... den laver jeg mange gange, den her fejl. Og vi skal lige stoppe debugging. Okay. Er den stoppet? Ja. Level 3. Sådan der. Og vi er jo programmet ordentligt. Okay, så siger vi bare, at mangler du en bruger, så kommer det ud her. Og skal vi... Nej, vi skal sgu tværen. Tværen.dk. Gentil password. La la la. Skal så ikke med rigtig e-mail, for det er jeg ikke. Hej med dig, snabelag, hotmail. Så siger vi bare. Opret bruger. Så kommer han frem her på den her. Skal vi så til hver... 95, snabelag. Nej, hvad fanden var det? Nej, det var... Det var til hver... DK. La. Okay, så kommer det herfra. Sådan der. Og så siger vi start, så burde den der load. Yes. Det her, det er altså alt for nu for den tutorial. Jeg laver så flere af dem her. Altså, kom an på, hvis I vil se det. Ja, færdig med part 2 herfra. Like og subscribe, hvis I vil. Lige en kort ting. Jeg vil lige sige, hvis jeg lægger det her ind på Mediafire, så kan I downloade det bare for at have det. En test, så er der sådan en, der hedder Setup. I kan faktisk se en af mine andre programmer. Jeg har faktisk lagt ind under dokumenter. Og så en random one, tror jeg. Nej, det var forkert. Random den her. Dildosørens program. Nej, jeg får det ind, og så kan I så bruge det eller bagved. Jeg sætter så ind med WinRAR, så I skal også bruge WinRAR. Men der kommer selvfølgelig en link, hvordan I downloader det her program. Så yes, alt for nu her. Husk subscribe eller alt det.